håndværkertraileren i den professionelle ProLines en gennemtænkt og udviklet trailerserie i kraftig konstruktion. Grundkonstruktionen er opbygget på et varmt galvaniseret chassis, og resultatet er gennemført stærke og solide trailere med præcis det udstyr, der kræves for daglig brug. Alle trailere har flotte og solide alusider med integrerede hægtelukkere. Aftagelige hjørnestolper giver mulighed for helt fladt lad, hvis siderne tages af. Siderne er bukket i profil for høj styrke, og indvendig er de helt glatte. Det gør renholdelse let. Serien tilbydes med forskellige hjulstørrelser og antal aksler, så alle ønsker og behov opfyldes. Kraftigt næsehjul med kipfunktion er standard. Det sikrer let manøvrering samt af- og påsætning af trækkrog. De oplukkelige sider muliggør hurtig læsning fra alle sider. Fasturing af gods foretages også let. Der er bindeøjer nedfældt i begge sider af trailerens ramme i hele ladets længde. Aflåselige rampeskuffer under ladet er standard på de helt brede modeller og kan tilkøbes på de fleste andre. Praktisk, når man ønsker at transportere maskiner. Køreramper er tilkøb. Af ekstraudstyr til trailerserien tilbydes blandt andet kraftige sider og høje presenninger, frontstativ og værktøjskasse. Udvalgte modeller tilbydes som en del af den ekstra kraftige Maxi-Load-serie, hvor blandt andet bladfjeder er standard. Det sikrer ekstra gode køreegenskaber og høj styrke. Trailerserien er stor og tilbydes, som du ønsker det. ProLine er håndværkeren og entreprenørens foretrukne trailerserie.